Okay, film lige hvad der står. Kan man se, der står Monique? Ja, det kan man godt. Fordi det her brev, det var et brev, jeg ville have sendt til Monique sidste år. Og nu skal vi åbne. Og hvorfor ville du have sendt det? Fordi vi var lidt uvenner, tror jeg. Og så synes jeg, hun skulle have en gave på hendes forældres adresse. Men vi fik det aldrig selv. Og nu vil vi åbne det. Og se, Se, hvad der er i. Vi har gjort noget ud af det, faktisk. Se. Fornemt. Hvad Hvad er det? Hvad skulle hun have haft det for? Jeg skal for første gang rulle et kondom på en banan. Okay. Kan du sætte den med mine ben? Oj. Du skal ikke sidde sådan og sprætte, jo. Hvordan åbner man et kondom? Ja, hiv i siden. I Op siden? i toppen. Der. Mm. Åh, det kan jeg ikke. Det har du vist ikke prøvet før. Der er ikke et hak Et hak? ind. Hvad er det hak? Plejer. Siger min mor. Har vi en saks? Skal jeg hjælpe dig? Nej. Jeg vil gerne lige låne handskerne. Er du også sart? Ja. Jeg ser ikke det der olie og glidecreme på mine fingre. Må altså ikke bruge kondomet på bananen, Fordi min mor skal bruge det. det kunne da godt være. Ja, det kunne være. Det er lidt store, ikke? Altså, hvornår gav du sidst en kondom på, Maria? Okay. Det er altså sker der? mange år siden. Gør man det ikke bare for sjov engang? Jo. En enkelt gang. Ej, det Hullet er så der. ulækkert, hvis jeg får det her ud over mig. Ej, ved du hvad? Sådan sjasker det jo ikke. Det er så... Hvad er det for nogle kondomer, du har købt? Nu skal jeg ikke klippe i det her kondom. Nej, så er det i hvert fald ikke sikkert mere for den banan der. Det er jo heller ikke nemt med sådan nogle kæmpe vanter på. Nu tror jeg, at du får klippet hul i det. Ja. Det glider sgu meget godt. Så var det. Ej, hold op med piv. Nå, og ved du så, hvad vej? Ej, hvad? Ej, hvad siger du? Der er et eller andet med, man skal holde på dutten der, ikke? Tutten. Gør det nu den rigtige vej? Gør det? Jo. Så skal man holde her eller sådan noget, ikke? Jamen, Kan du lige det tage den lidt længere ned? Jeg kan jo ikke nå. Der må ikke være luft her. Nej, det går ikke. Der skal kunne være plads til alle sædecellerne. Ej, det er sjovt det her. Nej, jeg kan ikke få det med. Kan du lige komme og holde, mor, så hun kan filme ordentligt? Mor. Mor, datter. Sjov leg. Kan du holde den stille? Ej, hvor det glider godt. Det fungerer sgu det her. Nu må jeg have det. Ej, altså. Ej. Så kan du også sætte en munden i. Se, så er der lige plads til lidt... Men der må ikke være luft her, må der? Det går nok. Så med sådan. Godt. Ja, mere. Kom så. Ikke kun den ene vej. Også den anden. Ja. Hvad skal du så med den? Det ved jeg ikke. Se, det er en nyputte sovedyr. Hvor dejligt. Ej, hvor er det sjovt. Det er jo virkelig tyndt, sådan noget kondom. Okay. Det var vist på tide, du fik prøvet det her, Ja. det var. Det er et flot resultat, det der. Det glider sgu meget godt. Det kunne jeg godt lide, det der var. Du ser helt salig ud. Det lyder sgu meget godt, det her, hva'? Men det gør det. Specielt heroppe er det sindssygt. I må næsten mærke heroppe i spidsen. Ja. Det kommer altså ikke med på videoen, det der. Ja. Jeg vil være frisk på, at jeg prøvede at give ham kondom på. Nå,
Han ville være frisk på at få den. Nej! Må jeg prøve at kigge et kondom på, så vil han sige ja. Mm. Er det ikke rigtigt? Jo, det. Men er han helt sikker? Men jeg kan meget godt lide at røre ved det her. Det var da ikke noget galt. Din datter? Jeg kender hende ikke. Nej. Du kan godt lide Og det må så gøre, Camilla. Så du havde 2 tomater, så kan du også komme dem på, og så kan man se dem samtidig. Jamen, det skal Ja. jeg kondom Nej, på. nej. Ja. Har du mærket? Nej. Kun set. Ej, det er sjovt. Du bliver helt rød i hovedet. Nu er spermen jo allerede røget ud, da. Nej, det ligger nede. Det ligger nede i dutten. Hvorfor tror du, der er en dut dernede i enden? Jamen, hvordan fanden får man det af normalt, for normalvis? Jamen normalt skal... Ja. Prøv en gang at se, om du kan få det af. Når den skal lige slappe først, eller hvad? Jamen, er det sådan her, man gør? Ja, du kan jo lige sådan hive lidt med ude i spidsen der. Ja, Den vil jo normalt nu være ligesom fyldt med... Hvad gør du? Nej, så skal du ligesom vende den anden vej, for ellers så vælter det ud. Sådan. Så, ja, sådan bob nogenlunde. Nej, det ville have væltet ud over din hånd.